dag handler det om bier. Mm-hmm. Kunne du fortælle os lidt om dagens program? Dagens program går ud på at vise børnene, den 5. klasse, vi har med på besøg, biernes verden. Og det kommer til at foregå sådan, at vi deler hold i to, og vi kører på 4 værksteder i alt, 2 parallelle værksteder ad gangen. Og de 4 værksteder kommer til at være den ene, hvor man besøger bigården og kommer tæt på biernes liv. Man kan få lov til at se ind i bistederne og kommer til at snakke om, hvordan ser det ud derinde, og hvordan er biernes liv generelt. Så den anden, som foregår inde i klasselokalet, handler om at lære bierne at kende lidt tæt på ved at kigge i mikroskopet og at tegne og lære igennem tegning, hvordan en bi er bygget op. Hvad er det for en slags væsen, og hvad er de vigtige dele, som er relevante. Og så børnene kan få lov til at kigge i en stereolup og lave nogle tegninger, så at de kommer til at kende bierne tættere på. Og så, og det var den første halve af dagen, den næste halve dagen efter deres frokostpause, kommer de til at arbejde igen, nogen udenfor og nogen indenfor. Den ene gruppe er udenfor og prøver at kigge på bestøvning hos andre insekter, prøver simpelthen med fangstnet og med lupglas at gå rundt og fange de dyr, som bestøver planterne herude. Og mens den anden hold er indenfor, som er mig i køkkenet, hvor vi arbejder med honning, og hvor så derfor vi skræller og slynger honning, og til sidst taber honning, så at hver barn kan komme hjem med et lille glas, som de kan smage med deres forældre derhjemme. Her tager den på, ligesom en almindelig jakke. Du skal have sådan en. Det kan godt være, at det ikke helt går op til... Den er lidt kort måske, men... Vi prøver. Hov, skal de... Det er et meget fint sort hår. Kan du passe den her? Lad mig se. Den passer der lige dig. Har du fået en helt dragt? Nej, det kan du ikke passe, så skal lige se om jeg... Godt. Vi tager afsted. Det med at kunne komme i bidragter og komme tæt på bier på den måde, er jo måske meget for jer, som ikke har prøvet det før. Men vi skal også have lidt fakta på plads. Vi skal også lige forstå lidt, hvad er det med bier? Hvad er det, de laver? Hvordan fungerer det med dem? Ja. Hej. Er der nogen af jer, som kan fortælle mig noget, det de ved om bier? Ja. De har en dronning. De har en dronning. Det er nemlig rigtigt. Hvad siger du? Når de stikker, så dør de. Ja, i modsætning til vipse. Det er nemlig rigtigt. Når de stikker, de dør, det er jo fordi, det er brodden, den er krummet for enden, så den sidder fast, og den er forbundet til biens indvolde. Så den, når de prøver at flygte, så trækker den simpelthen indvoldene ud. Og det er fordi bien, den er... Hvorfor gør den det? Hvorfor kunne det være... Er det ikke lidt dumt? Ja, men hvis man føler sig truet, så gør man noget, så man dør af det. Er det ikke mærkeligt? Er det ligesom at sige, du kommer og angriber mig, og hiver min indvolde ud. Selvfølgelig kaster først en kniv til dig, og så hiver min egen indvolde ud. Det er jo ikke så smart. Eller er det? Ja, hvad siger du? Det er nemlig rigtigt. Det er en rigtig god pointe. De skal beskytte hele bistedet, hele flokken. Og det er fordi, og vi sagde, de har en dronning. Dronningen er jo faktisk mor til alle de bier, som er i bistedet. Og alle de bier, som er i bistedet, de er søstre. Så de er en kæmpe stor familie. Op til 50.000 kan det være i en bisted. Ja, er der nogen, der kender til nogle type jobs, en arbejderbi skulle lave inde i bistaden? Hvad siger du? Honning, hvad mener du med honning? Kan du forklare det lidt bedre?
Det er nemlig rigtigt. De går ind og suger nektar. Hvad er nektar for noget? Er der nogen, der ved det? Ja. Det er på en måde, det er en blomst. Ja, det er en sukkeragtig flydende stof, som blomsten producerer. I har I nogle opgaver derhjemme? Er der nogen af jer, der skal tage skralden ud, for eksempel? Ja. Ja, det skal man også i et bistad. Døde bier er der altid, og dem skal man også smide ud. I kender dem fra historier. Hvad er der typisk i en slot, hvor der bor en dronning? Hvad er der udenpå? Hvad er der for nogle job, man har også? Hvad siger du? Ja, soldater. Folk, som skal beskytte. Og det har bierne også. Det er faktisk, hvis vi kommer, når vi kommer derind, så skal vi holde øje med det. Der står nogle bier på fluespalten, som er indgangen til bistedet. Og det er nogle soldater og vagter, som tjekker, at kun dem, som har lov til at komme ind, kommer faktisk ind. Så alle de her ting, det er jo aktiviteter, der foregår. Og der er kun én dronning. Og hvad er dronningens job så? Hvad skal hun gøre? Hvad siger du? Ja, på en måde, det gør hun, men hun har en meget, meget vigtigere job. Hun føder børn simpelthen. Hun har en kæmpe æggemaskine. Hun spyder æg ud en efter den anden, og det er jo hendes job. Godt. Nu er det varmt. Skal vi ikke ind og se bierne? Godt. Jeg skal nogle regler, når vi tager til bigården. For det første, vi er hjemme hos nogle dyr, som er meget fredelige, men kan være lidt irriteret og aggressiv. Især hvis de mener, at de bliver angrebet. Så vi skal ikke fjolle rundt, men holder sig roligt og løber ikke, bevæger sig langsomt, stille og roligt. Hvis man er bange, så holder man sig lidt på afstand. Det sker ikke noget. I skal ikke være bekymret. Ingen skiller ud nogen. Man kommer, hvis man føler sig tryg. Hvis man ikke gør, så holder man sig lidt længere væk. Det er ikke noget problem. Og det vi gør, er, at vi åbner kassen, kigger, tager en tavle op for at se, hvordan den er bygget, kigger på det lidt, kigger på bistedet udenfor, og så lukker vi, og så kommer vi væk. Fredeligt, de var bare at gå videre med deres arbejde og gå frem og tilbage. Hvor mange er det? I det her familie, det ved jeg faktisk ikke. Det er ikke særlig mange, fordi de, som I kan se, de er, og ja, I træder lidt tilbage eventuelt. Som I kan se her, alle det hvide der, det er nogle honningceller, som er faktisk allerede forseglet. De er lukket, fordi det er fyldt med honning. Alle de andre skal stadigvæk fyldes op. Og der er de i gang med, du kan se, at nogle af dem sidder med hovedet ind i. Ja, de simpelthen gylper honning op i cellerne. Og så laver de voks og sejl for sejlerne. Man skal passe på at ikke mase nogen. Senere, når vi arbejder med honning, så har vi også styr på, hvordan vi kan få honning ud, og vi har det bedste arbejdsvilkår for at tage honning ud. Ellers bliver det meget kompliceret. Så godt. Nej, jeg var mod. Har det grønt på? For de har hårdt. Ikke nu. Først skal du tegne, som du tror. Ja.
Er du gæret dyr, Hugo? Ja, nummer 3 i biografen. Åh, så uden i går. Ja, det er for rolling. Du tegner en, der er ved at flyve på. Prøv, om du kan tegne en, der... Jonas og Mohammed har lavet sten. Ja, det er sådan en lille bitte. Ja, vi kigger på det der. Om lidt. Eller er det ikke en sommer? Han filmer dig. Okay. Du må kigge, du må kigge i ham. Ja, kom ind. Hvor er de der bier, ikke? Jeg har bare set i film, når de filmer på en tur. Og prøv at kigge på bagkroppen, og så kigge på, hvor mange ben den har, og hvordan benene ser ud. Prøv at lave en ny skitseuddel, så den sidder næsten sammen som en. Hvor op på det der billede ligner det mere, at den er delt i to, ikke? Og så bagkroppen, som næsten kun sidder fast med sådan et lille stykke. Okay, så tror jeg godt. Så prøv igen. En sille. Ja, det tror jeg ikke. Men vil jeg have to kulde sillebror længere væk end det her? Hvem? Nakasha. Kig på, prøv lige at have mig færdig, før du spørger. De har forskellige opgaver, alt efter om de skal passe babyerne, eller de skal ud og hente nektar, eller de skal gå og bygge, eller hvad de skal. Og dronningen, hun har én opgave, ved I hvad det er? Ja, pas på folket. Nej. Sørg for... Det har hun soldater til, kan man sige, at passe på folket. Dronningen, se når I kommer ud, hvor han hiver dem op. Hvem er den her? Hvad er det? Er det kongen? Nej, der er ikke en konge. Der er noget, der hedder drone. Hvad laver hun, tror jeg? Honning. Nej, eller børn. Unger. Børn. Så hvad laver hun? Unger. Ja, hvad er det? Hvad hedder det, når det er dyr? Kattedyr. Nå, hun føder. Det er ikke æg, vel? Ja. Er det? Okay. Hun lægger æg. Er det kun hende, der lægger æg? Det er hunder her, ikke? Ja. Og der ligger mange døde bier dernede. Ja. Fordi om vinter, bierne har, de skal overleve. Og de har ikke særlig meget honning herinde. Selvfølgelig rigtig mange bier dør i løbet af efteråret. Og hernede bliver det fyldt med sukkervand, så de har hele vinteren har de noget mad til dem selv. Selvom de ikke kan gå og flyve ud og hente nektar. Men nogle gange drukner de sig. Så det var derfor. Men de også bliver båret ud. Fordi, kan I huske, jeg sagde, at en af de arbejde... Ja, en af de arbejder, som man har, kan have som bi, er at skulle holde rent. Det er, fordi hun kan faktisk ikke flyve. Efter hun er blevet parret, så kan hun ikke flyve mere. Hun bliver stor. Hun har så stor en mave, og så er der nogle vinger, som er så korte, at hun ikke simpelthen ikke kan flyve ud. Så hun bliver bare derinde. Men, ja, hvad siger du? Når dronning dør resten af bierne. Ja, ikke altid. Fordi det er jo specielt ved bier, at de kan altid lave en ny dronning. Så. Hvis dronningen dør her, og bierne er i god behold, og de har det fint, og de har masser af mad, så kan bierne, arbejderbierne, simpelthen finde en anden, en larve, og så give det noget specielt mad, så at den vokser til en dronning. Ja. Så de vælger simpelthen, så bliver der dannet en celle, en speciel celle til en dronning, som bliver bygget ved siden af. Og så og dronningen har lagt typisk nogle æg, som i forvejen kunne udvikle sig til en dronning, fordi faktisk hele familien skal også reproducere sig på en måde. Ja. Så på den måde så skal du udvikle, så laver du en ny tegning med den robotten. Og du kan også tage en bi og gå hen og kigge i dit eget. Ja, det må være... Jeg tror ikke, det er tisme. Jeg tror, det er tisme. Ja, altså. Så det er jo flere detaljer, I finder. Ja. Prøv at se, du har der foran. Det følehornet. Ja. Og du... Hvad er det, han sagde? Ja, er der nogen, der har lyst til at vise det, de har tegnet? Nej. Hvordan blev det bedre ved at hjælpe en anden? Kan jeg få lidt ro? Blev jeres tegninger bedre af at få hjælp af? Og med bedre mener jeg, at de blev lidt tættere på det, man kan se i virkeligheden. Jeg diskuterer ikke det kunstneriske evner, det er jo ikke det, vi går ud på nu. Det går ud på at være naturvidenskabelig, og derfor
lave en tegning, som er tættest på muligt til, til virkeligheden. Hjælp det? Var I gode til det? Ja. Mm. Hvordan, hvad kunne man sige, for eksempel, hvis vi tager, kan jeg lige tage det? Nej, det står ikke noget navn på. Hvordan kunne man hjælpe? Kan du fortælle lidt? Hvad er det din? Ja. Hvordan? Hvad var den første, du tegnede? Det var den der. Den her? Ja. Godt. Og hvad med nummer to? Den der. Den her? Ja. Hvad fik dig til at blive bedre? Den er en meget, meget stor spring fra her til her til at komme tættere på en rigtig bil. Hvad for en kritik fik du? Stephanie sagde, at jeg skulle tegne den anden vinge. Tegn den anden vinge, så man kan se begge vinger. Ja. Københavns Naturskole er en institution, som er betalt af Københavns Kommune. Vi hører under børne- og ungdomsforvaltningen. Og vi er faktisk en del af en afdeling, som hedder Afdeling for Bæredygtig Udvikling. Og vores mission, vores mål er at formidle natur til alle københavnske børn mellem 0 og 18 år. Og derfor tilbyder aktiviteter til stort set alle aldersgrupper. Lige nu har vi fået det meste fra folkeskolen, men vi faktisk har, som nogle af i dag har bemærket, har også børnehavebørn og center- og vuggestuebørn. Og vi tager også af de større 10. klasser, hvis de ellers vil gerne ud til os. Det vi tilbyder normalt er nogle sanselige og kropslige aktiviteter. De gode aktiviteter, som man kan lære noget af, og som tager udgangspunkt i det sted, man befinder sig i. Så at steden underviser selv, dels i hvert fald. Og vi har også det gode grej, de gode udstyr, som skolen kan have svært ved at skaffe eller have stående. Så vi kombination af at have det gode aktivitet, have et lokalkendskab og et sted, som kan lære os noget, og det gode grej giver os mulighed for at komplementere det, som skolerne kan tilbyde ind i klasselokalet, med noget, som foregår herude i naturen. Jeg håber, I har haft en god frokostpause. Og den hold, som skal være udenfor, de har som job at undersøge andre bestøvningsaktiviteter fra andre insekter end bier. Det kan selvfølgelig være, at I fanger nogle bier herude, og det er I meget velkommen til at fange og kigge nærmere på, hvis I gør. Men I sandsynligvis kommer til at se nogle andre insekter. Inden man går rundt og løber efter insekter eller slår til buske osv., så skal man kigge, fordi for at vide, at det er i gang med at bestøve, eller hvad det er i gang med at ske, så skal man kun have set. Fordi når man først har slået eller fanget noget, så ved man ikke, hvad den var i gang med før. Så man kigger og prøver at observere det dyr, I kommer til at fange bagefter. Fordi det kan godt være, at den er i gang med at bestøve og indsamle nektar. Men det kan også være, at den er i gang med noget andet. Og I kan også gøre det over på den anden side af vejen, der er jo også masser af studerende. Hvis I slår rigtig hårdt, så stiller man sig og tager den ud, og så går det sammen, og så kan man holde op igen. Så kigger man på sig. Nu gør jeg det. Gør du klar, mor? Tag en greb. Skynd dig, skynd dig. Skynd dig, skynd dig. Det er så klart, tænker jeg. Det er mig, far. Okay. Det er dyrt. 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 Det
Vores... Men derfor kan I godt... Vores grønbyr, vores grønbyr. Sæt låget på, så... Hvad er det for dyr, jeg har så? En flue. Hvor er den henne? Jeg fanger den. Den lille bitte flue. Er den bestøver? Ja, sikkert ikke. Så skal jeg prøve at høre. Hvor vil du det fra? Er der egentlig en måde, man kan se det? Ja. Men hvad med en flue? Den flue, der er den bestøver. Har I fanget en? Nej, vi kan ikke fange. Jeg er fanget. En af de her, når man først sætter det ind i bistedet, ser det sådan ud. Det er bare et voksblad, og bare for at gøre arbejdet lidt lettere for bierne, så er det printet med et sekskantet mønster, men det har de ikke rigtig behov for. Det er kun for at gøre det lidt nemmere for dem. Men ellers, alt andet har de bygget selv. Så det er jo sådan, det starter. Hvorfor bliver det lagt i tavler sådan her, tror jeg? Hvorfor kan det være, at de lægger det sådan her, og så sejler det ud, eller forsejler de der celler, og så holder de der? Hvad er formålet med det? Det er beskyttet mod bakterier. Ja, det kan godt være. Faktisk, det er noget, det er sjovt, du siger det med bakterier, med, du mener måske bakterier. Bakterier, ja. At faktisk honning, vi ved, at honning kan holde sig i rigtig, rigtig lang tid. Man har fundet honning, som var begravet sammen med faraoer i Egypten, i pyramiderne, som var måske 3-4.000 år gammel. Og her har vi taget nogle tavler, som er fyldt med honning. Der er ikke nogen bier herinde, men I kan se. Taget, som også er så vigtigt og så værdifuldt et produkt, som honning er. Og derfor kan det godt betale sig at give dem sukker og få honning tilbage. Sukker bruger de til at overleve om vinter, vi tager honning fra dem om sommeren. Men de skal nok lave masser af honning resten af sommeren også. Så det er jo, at vi har taget nu, det er jo ikke. Vi behøver ikke at give dem sukker nu. Men senere hen og efteråret, så skal vi. Så vi skal arbejde med de her tavler. Så ja, hvis en af jer tager den her med. Ja, bare stille det her. I den der trummel, som hedder et honningslynge, og den ved at dreje, vil skubbe simpelthen honning ud af cellerne på fladen. Kan I se? Så skræller man lågerne af. Uden. Og fjerne for meget af honning. Der kommer vaske hænder her, fordi vi skal arbejde med noget, som vi skal se og spise. Nej. Jeg synes, det er ordentligt svært. Du må ikke tage for meget af det. Ja, det er to the cells to be filled up. Skal vi vente den om, tror jeg. A single cell can be filled up in Jerusalem. Men... Du går bare. Så skal man lægge den her ned. Bare en af gangen. I tager på den her, som jeg har to. Sådan. En vej ned. Så skal vi have tre af dem, fordi så skal det være ligevægt. Fantastisk. Godt. Lu, hvordan fungerer det her med at slynge? Man skal dreje selvfølgelig håndtaget der, men det var lidt en mærkelig en. Man skal holde os imod her.
presse det imod, fordi ellers griber den ind. De andre, så en slynger, og de andre holder ned, hjælper med at holde ned, fordi ellers hopper det for meget. Og man starter med at slynge, med at dreje langsom eller medium tempo, så at vi får det første honning ud. Så vender vi tavlerne, så drejer man også i medium tempo den anden side, og så giver man det gas til allersidst med at dreje. Og så vender man tavlerne en gang til, og så drejer det hele, så vi får alt honning ud. Og vi siger... Du skal passe på der, fordi man kan komme til skade faktisk der. Så lidt hurtigere, og du skal presse og dreje samtidig. Det kommer ordentligt meget. Ja, det er det. Tavlerne nu. Er der stadig meget tilbage? Ja. Ja. Der er halvdelen tilbage. Man kan mærke, at den er stadig for? Meget tung. Du må se, hvor ja. Så vi skal give den lidt gas. Må jeg prøve? Det må du gerne. Til hvad? Igen. Mellemtempo. Nu prøver jeg at gøre det endnu hurtigere. De andre skal holde ned, det er nu. Jeg tager bare klumper. Kan man godt se. Hvis jeg kunne se, at der ikke er droppe. Så kunne I mærke, hvor meget honning vi har fået ud af de her tavler? Ja. Det kunne stå selv. Jeg sælger lidt af det. Som noget kan man købe faktisk. Herfra. Klip et mærke af derovre. Kan jeg tage en? Hvad er din erfaring med, hvad børnene får ud af det her? Som jeg sagde også før, vi tager udgangspunkt i at bruge alle sanser, fordi igennem alle sanser kan børnene huske og lære bedre. Og så derfor, det er derfor, vi prøver at få dem til at røre, smage og dufte til alt, eller så meget som muligt. Og på den måde arbejder vi også med honning og bier. Vi bruger honning som et huskeknag på den måde, at hvis man har smagt noget, og man har prøvet at arbejde fysisk, også med kroppen, det med at dreje en slynge eller at skralde en tavle, også hjælper vores hjerne i at huske. Og på den måde håber vi, at dagen sidder fast i børnenes hukommelse, og så og med det følger også noget faglighed, noget indhold, noget biologi og noget natur og teknik, som så især hvis, som de lærer, vi har ud typisk, hvis de arbejder videre med det, og når de kommer i klasselokalet, arbejder videre og fortæller og gør det her dag til at være en længerevarende begivenhed, som ikke stopper, når de kommer hjem. Så er det virkelig der, det rykker. Tak skal du have. Det var så let.